der er i stor form. Scorer 2 mål i sidste kamp, og scorer allerede et mål igen her. Vi ser den her kulde som fuldstændig tørre Frank Arsinki. Først går vi til den ene vej, så går vi til den anden vej, og så fuldstændig rundt om ham. Perfekt indlæg for ligevejen på lovet af Pierre Larsen. Tidlig scoring her på stadion. Flot nok tur af kulde. Så står der. På kanten af feltet. Trykker af, og den sidder i lange målhjørne. Forrygende kontra endnu en gang af fremadarbejder. Pierre Larsen får en klipper.